2, 1. Allah Akbar! Velkommen til den her video! Ja! Jeg skal fandme give dig ja! Hej så alle sammen, og velkommen til den her Breenmusel Challenge. Ja, det er vores første, anden video på kanalen. Det er lige det der. Og vi har lavet, så har vi så vores... Vi laver så vores Beanboozled Challenge lidt anderledes. Eller ligesom hvis du køber spillet, så har vi lavet et... Okay, vent lige. Vi har bare ikke penge nok til spil. Nej, det er rigtigt. Vi har lavet vores eget. Så vi har lavet vores eget spil her, som I ikke kan se. Fordi at lyset blinder os. Vi spinner så bare det her hjul, og så står der, hvad for en vi skal tage af de her klamme Beanboozled. Så vi ser bare her. Tandpasta eller blåbær! Okay, det kan ikke være så snemt. Ost. Der er 4 nye smage faktisk. Ej, det gjorde jeg bare ikke. Tøj. Ej, fuck, det lugter. Lige ned i masse tøj. Ja, hvis I vil vide, hvordan det kan ryge ned i mit tøj, det er fordi, jeg ikke har nok penge til et klædeskab, så... Og jeg har sådan en rigtig trokkerkasket på, og Mads... Jeg har en rigtig sprayhat på. Der er sådan... Ej, nu er det kommet hår på. Jeg har aldrig hørt en, der var ked af at få hår på. Nå, Pia fik så langt om længe fat i en blå. Det krævede så lige en smadret hæl og 5 bunker tøj. Så 3, 2, 1. Skal vi ligesom alle de der andre YouTubere, der smasker hende? 3, 2, 1. Lad os bare komme til den næste. Bræk eller fersken. 3, 2, 1. Det er ligesom, når jeg kan stoppe derhjemme, så sidder min mor og så holder skål. Spis hundemad eller chokolade. 3, 2, 1. Du rammer mig! På mine bukser! Så er vi tilbage. Jeg har altid følt mig så fræk. Gammel ost eller karamelpopcorn. Du tager din først, og du brækker dig først. Og så bagefter, så brækker jeg mig, okay? Jeg tør ikke. Jeg så skulle heller ikke spise min. Her, du kan bare tygge den, og så spytte lort ud igen. Det er det, jeg har tænkt mig. Hvor er det ulækkert. Er det slemt? Karamelpopcorn? Det smager dårligt, men man kan godt. Det er lidt ligesom det der græs. Sådan lidt eller... Altså det smager ikke det samme. Nej, men det er sådan, det smager ikke lige fra det. Det er dårligt. Kig mig virkelig. Okay, nu har jeg kigget på den nok, ikke? Og jeg griner efter for mange ost. Ej, jeg tør ikke. Fuck, pussy, mand. Du spyttede på dig selv. Hvorfor gjorde jeg det? Det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu da Det er klamt. Lad mig gå væk. Lime eller græs. 3, 2, 1. Græs. Og kæft, det smager dårligt. Lime. Og ej, snyd. Nu hen til. Saftig pære eller bøsemand. Og det er bare sådan en juice. 3, 2, 1. Den er så klam lige meget hvad. Det er så fucking ulækkert. Det gjorde du fucking ikke, det klamme dyr. Fuck, hvor er du ulækkert. Jeg er ikke med vilje. Hold din kæft. Du flettede skålen. Ja, hvorfor tror du?
spytte i. Hvor er det fucking ulækkert. Hvor godt, jeg har taget din underbukser ud over. Ja. Videre til den næste. Stinky spray. 3, 2, 1, go. Lakrids. Fuck, den er ulækker. Er det slemt? Og jeg har aldrig smagt noget, der var så ulækkert. Det kan jeg ikke. Jeg får et anfald lige lidt. Kan du ikke lige ånde mig ind i hovedet? Så ikke, du er ikke sej. Jeg skal fandme knække dem for dig sådan der. Jeg kan ikke lige ånde mig ind i hovedet. Baby wipes eller lakrids? Baby wipes eller lakrids? Baby wipes eller kokos? 3, 2, 1, go! Baby wipes. Jeg vil kokos, jo. Jeg tror det. Det smager ikke så godt. Jeg har ikke lyst til at spise. Ja. Og så spinner vi igen. Hvad? Det er lidt svært at få de 4 sidste nu, hvor det er, jeg har glemt at skrive dem på. Nej. Hvorfor har du ikke skrevet dem på? Det glemte jeg. Rådne æg eller smørpopcorn? Okay. 3, 2, 1. Op. Og den er ikke mere vand til tutti frutti. Det var noget lort. Okay. Smørfolk. Vi skal bare videre. Hvad er det? Tutti frutti og sikke så. 3, 2, 1, go. Kan ikke med. Tak fordi I så med på den her video. Kiksehoveder. Jeg håber vi ses næste gang. Hvis I kunne lide videoen, så må I gerne smide et like og subscribe. Kom så, fordi så bliver vi rigtig glade. Det gør vi nemlig. Bye bye. Det er ikke den sag. Nej.